Velkommen til Copenhagen Rave Week, hvor DJ Fuck Din Morgensøvn er i gang med et første DJ-sæt her. Lad os lige prøve at se det ud på mainstage. Jeg tror, han har... Det kan godt være, det er opvarmningsbanen, der først er på nu. Han skulle først gå på her 8.30. Det er DJ... græsset er grønt. DJ græsset er grønt her. Ja, man kan se, det er mærkeligt. Der er fuld smæk på her fra morgenstunden. Man kan godt mærke, at det bliver en stor dag her i København. Og så går det løs. DJ, fuck din morgensøvn. Fyr den af for vildt til Copenhagen. Rave Week. Det bliver en stor dag.